Ekstrabladet præsenterer Bullseye. Et nyt, udfordrende vidensspil for alle. Med mere end 4.000 spørgsmål i 8 forskellige kategorier. Test din viden med familien og vennerne. Og saml de 8 spørgsmålskategorier med Ekstrabladet hver torsdag. Nu på torsdag får du æsken med spillepladen samt den første kategori kendte og kongelige for kun 49 kroner. Og så kan du spille med det samme. Bullseye. Test din viden med mere af det hele.